Über die Eisbär. Die Eisbär-Eig. Wie ein Kerster. Und die Schund. Himmel. Aber eine Familie. Die Rudia. Aua, Lewa. Ja, nu. Ja, wie schön. Ich gehe hier ab. Dir gode Gott, dir gode Rede Gott, jai ilsch gos dei Christian Kerlun, dir Humor. Det er også sjovt at prøve. Ja, det er bedre det og god det. Jeg ved ikke, det er at huske det. Alle sammen. Dem der. Hop i. Bomber vandet. De er af jer også. Er det bare? Det er rigtigt. Hils fra Megan og Ulla og Rumle. Jeg hilser.